Hej og velkommen til Jon Archives. I dette afsnit vil jeg prøve at benytte reselling som et alternativt fritidsjob, mens man enten går på studie eller har anden job, så du kan bruge det her reselling ved siden af dit job. Men følg med i afsnittet. Nu har jeg så også lige købt de her Cortese Honey Blacks i størrelse 41. Det er selvfølgelig ikke med i min reselling beregning, da de er lidt dyre at investere i til at starte med. Men selvfølgelig skal I stadig se dem. Og her til at starte med kan man se, at vi får den her shopping bag, tote bag, som det også er kaldet, med deres logo på, i den her gule farve, som er hele teamet for skoen. Det her, det er ikke bare en normal sko, det er også en samlepiece af Cortese. Og også derfor er det så mange vil give mange penge for skoen. Til at starte med, så har man en sticker her. Det er en tilfældig sticker ud af nogle stickers, de har lavet. Her åbner vi skoen. Ej hov, gik skærmen i sort. Jeg vil bare lige høre, om du husker at like og subscribe, for der kommer masser af god content. Men tilbage til videoen. Her åbner vi skoen. Man ser det her camo indpakning, som er en ting, der går igen i de forskellige Cortese drops. Og så ser man ellers skoen ligge dernede. Og her får jeg lige taget et par billeder af dem, da planen stadig er at sælge dem. Selvom det ikke er en del af den her reselling serie, som jeg kører. Men her får jeg taget et billede af fronten, hvor man kan se detaljerne med C'et. Her fokuserer vi lidt på de mindre detaljer, f.eks. det her Cortese. Her har vi logoet af Cortese. Her tager vi endnu et billede på fronten, så man har et lidt bedre view af, hvad det er. Her ser man det oppefra, hvor man ser begge sko ligge nede i kassen, som selvfølgelig også er nødvendigt. Så lukker jeg den ellers bare sammen igen, og tager billeder af uden på boksen. Jeg har også fået et billede af størrelsen uden på boksen, men det har jeg ikke lige fået med. Så lad os gå videre til den første item, jeg har valgt at købe i denne serie. Det er selvfølgelig den her Zip Company sweatshirt. Der er altså lige nogle problemer her, kan jeg se. Det er noget fnulder, der ikke lige var oplyst i artiklen. Og hvis det sker, at du får noget, du ikke forventer, så skriv endelig til sælgeren. Og prøv at finde en løsning sammen med ham. Og det jeg altid gør, når jeg får items hjem, det er at validere dem og tjekke, om de selvfølgelig er ægte, som beskrevet i artiklen. Der kan man kigge på deres badger, og du kan kigge på, hvordan lynlåsen er lavet. Så det er altid vigtigt at bruge en masse tid på at tjekke, om den faktisk er ægte. Og der gælder det virkelig om at tjekke billeder på nettet, og tjekke eventuelt gamle pieces, som var ægte. Da der er virkelig mange, der sælger falske varer inde på Vinted, så hold øjet åben. Her tager jeg den ud for at se, hvordan den er lavet indvendigt. Der er den egentlig lavet rigtig godt, og det ser egentlig ud til at være en ægte item indtil videre, ud for de små ting, jeg har kigget på. Jeg mangler selvfølgelig stadig QR-koden ind i, som hjælper ret meget på at validere ægteheden. Så sætter den lige i igen. Så gør jeg ellers videre til at tjekke, om hele standen egentlig er, som den er beskrevet. For ellers så skal du bede om en lille refundering, eller sende item tilbage, hvis det er rigtig slemt. Og du slet ikke kan få noget indtjening på den. Alt det skal du gøre sammen med sælgeren gennem Vinteds platform. Og der kan du lave en rapportering af varen, hvor du skal bevise, hvad der er galt med den. I den her, der er der nogle huller, der ikke er oplyst i ærmet her. Det skal du selvfølgelig huske at dokumentere alt det her. Så det gør jeg lige senere. Her begynder jeg at tjekke QR-koden. Mærker lige om stoffet er som det skal være. Så tjekker jeg selve standen her i kraven. Tjekker syningen, om den skal være sort her. Og den skal have de her takker, som man ser. Jeg kigger på næste item, som jeg har købt. Den gav jeg 635 kroner for. Inklusive fragt selvfølgelig. Jeg har modtaget en lille gave med. Der har vi selve Stone-trøjen her. Det er en striktrøje. Den er sej i turkisfarve. Og så snart jeg åbner den, så ser jeg, at der er lidt fejl.
der overhovedet ikke er beskrevet. Den så helt ny ud på artiklen, men der er nogle pletter på. En masse pletter på. Kigger jeg selvfølgelig på stone badget, ser om den er ægte. Så opdager jeg, at den er knap, der sidder løst. Heller ikke oplyst om. Det skal vi selvfølgelig have taget billeder af og skrevet til sælger. Jeg giver lidt dybere om, hvad det er, om man kan fikse det, og hvor galt det egentlig er. Samtidig med at tjekke, om der er de her huller under knappen, da det er med til at validere ægtheden af trøjen. Så det skal jeg selvfølgelig have taget billeder af, de her problemer, da det selvfølgelig ikke er noget, jeg vil betale for, og ser en indtjening indenfor. Jeg pakker den så lige sammen, fordi jeg ved, at jeg vil sende den tilbage, da det er alt for slemt, og der ikke er nogen refundering, der er fin nok. Det ender så med, at sælger vælger at refundere hele beløbet, hvor jeg beholder den. Så nu står det egentlig til, at jeg skal se, hvad jeg kan gøre, og så er den stadig fin, ellers kan jeg bruge badget. Her har vi CP Company trøjen, hvor jeg skal have taget nogle billeder af fnulleren her i kraven. Og de ørehuller, der er inde i ærmet. Og der folder jeg ærmet ud, og så ellers tager jeg et billede af det. Det er godt at få et close-up billede. Så folder jeg den egentlig, hvor jeg lige har fået taget nogle billeder, da det eventuelt kan være, at jeg kan få en refundering, og så stadig sælge den til en profit, og det gør jeg bare med det samme. Der folder jeg den, og lægger den fladt på jorden, og folder den lige op for at få et boxy fit på billedet her, da det er noget, der trender meget. Så flader den egentlig ud så meget som muligt. Lægger lige ærmerne, så det ser pænt ud. Og det kan godt tage lidt tid, men tro mig, det vil hjælpe din salg, hvis du lægger det ordentligt og i god belysning. Derfor har jeg lige taget billeder af QR-koden, og selvfølgelig tjekke om den er ægte. Jeg har taget billeder af nakken på CP Company for at bevise det er en company. Den blev allerede solgt, og nu har jeg pakket den, og nu skal vi til at sende den afsted. For at gøre op med regnskabet, så har jeg selvfølgelig valgt at gå ind i det. Og der kan man se, at jeg har købt de her 2 items. Selvfølgelig solgt den her CP Company allerede nu. Jeg har ikke fået lagt den her op heller endnu. Men for episoden, der har vi solgt den her CP Company. Der kan du se, at jeg har selvfølgelig sat estimeret salg til, hvad jeg regner med, at jeg kan få for den. Der sætter jeg altid lidt lavere, end hvad jeg regner med. Bare for at kunne se det inden under resultater her. Indtil videre så står der ikke noget her. Hvilket også giver mening i form af, at der ikke er lavet noget profit endnu. Men det kommer ind og bliver lavet nu. Så det vil sige, at jeg har fået solgt den til 405 kroner. Så sletter jeg lige estimeret salg og trykker solgt. Og nu hvor vi har pakket den og sendt den, så trykker jeg bare her. For ligesom at track min proces af, hvor langt jeg egentlig er med selve pakken. Og nu har jeg egentlig opdateret skemaet. Og ændrer lige datoen til den rigtige dato. Nu optager jeg det her lidt lang tid efter. Men selve datoen, den blev solgt på, var her omkring. For at track min proces af, hvor langt vi er. Og der er allerede skrevet en feedback. En positiv feedback. Så nu er det egentlig bare i gang med at finde det næste, jeg kan sælge videre til den næste episode. Så tak for at se med i denne episode. Og selvfølgelig husk at like og subscribe. Og eventuelt skrive en kommentar om, hvad jeg kan forbedre, eller hvad jeg skal købe i næste episode.